Det er fredag, og derfor så skal vi have fredagsjoke. Og i dag der skal vi op og snakke med Peter og Per op på en svinjagt 45 inde i den store opbevaringshal. Kender I den med isfiskeren og Gud? Nej, men isfiskeren han tog ud en tidlig morgen, søvn i øjnene, det var helt mørkt, sætter sig ud på isen på sin lille skammel og går i gang med at bore hul i isen. Og så lige pludselig hører han: der er ingen fisk under isen. Der er helt mørkt, han kan ikke. Nå, men han tænker, jeg fortsætter, og han borer videre. Så lige pludselig hører han det igen, meget højt: der er ingen fisk under isen. Så kigger han op. Er det dig, Gud? Og lige pludselig bliver der helt lyst. Og så hører han det igen: nej, det er halvvagten. Du er i skøjtebanen. Nu kan jeg godt huske det. Undskyld, find dig selv ud.